Sig mig engang, hvad laver I? Udover at dangdere den med fnisen og sure tæer i saftevand. Klovnen hedder Chico. Han er meget sød. Chico, Chicos. Mine herskaber, grevskaber, klædeskaber, køleskaber, dampfærgeselskaber. Far, hvad laver du bag sofaen? Kan du sige pænt goddag til din far? Jeg henter ham efter sommeren, er det en aftale? Cirkus. Og hvem har vi så her? Ernst. Ernesto. Det er et rigtigt cirkusnavn. Se. Det er Cirkus Suverænum. Det er vores konkurrenter. Hvad laver du? Jamen, Ramona tror, vi bliver udspioneret. Fodspor? Rosa? Det er et hår fra en elefanthale. Vil du hjælpe mig med noget? Hvad? Det må I aldrig gøre, Ramona. Hvor er du sej, du turde skræmme ham væk. Jeg sagde jo, det havde noget med hende elefantdame at gøre. Jeg vil gerne købe en cirkusbillet. Men vi er desværre lukket. Hvorfor sagde du, der var udsolgt? Jeg vil bare gerne lave godt cirkus. Det hedder verdens modigste klovn. Sig det, du er fast. Jamen, jeg synes, hullet det er blevet lidt mindre. Drop og forestilling, ved du godt, det kommer til at koste os en formue. Vi bliver til krig. Jeg synes, det bedste, vi har, det er, når du spiller på guitar. Far? For mig. Vil du love mig, at vi altid har det sådan her? Se et cirkus. Kommer i biografen. Ja, og Rej, kunne du ikke få noget andet tøj på? Eller badebukserne?